tændingen på. Pilot Michael Lund tjekker sit fly før take-off. Jeg gør flyet klar til at kunne flyve. Forskellen på børns legetøj og vores legetøj, det er nok bare prisen. Michael Lunds fly koster omkring 35.000 kroner, så han tjekker ekstra godt efter. Og der er benzin i. Der er 1 liter benzin. Og så kommer der en pilot i også, så den kan styre motorstop ude i den afstand, som vi flyver i. Jamen, så vil jeg ikke få noget ind til pladsen. Og jeg kunne ikke forestille mig, at saltvand det er godt for sådan noget elektronik. Men de er lidt nervøse, på grund af, at de ikke er vant til at flyve ved vandet så tæt på, som vi har herude i Aalborg. Så det er jo også et moment i sig selv. Michael Lund er klar til første flyvning. IMAC-flyvning, som det kaldes, er forholdsvis nyt i Danmark. Det handler om at kunne lave akrobatik i luften med sit fly. Jamen, det specielle ved IMAC, det er, at det er nogle store modeller, der flyver. Og så flyver de jo et program, som er magen til det full-size flyverne flyver. Lund er ikke tilfreds. Jeg havde lidt vanskeligheder i starten med at finde ud af, hvordan vinden den egentlig var. Det er blevet tid til Henrik Lunds anden flyvning. Og pludselig sker der det, der ikke måtte ske. Flyet falder i vandet. Jeg har fået motorstop af en årsag, jeg ikke helt kender endnu. Og det skete lige i en af de manøvrer, hvor jeg er længst ude. Sådan der. Jeg skynder mig at trække den over til. Det bliver en dyr oplevelse. Hvad fanden, den er helt tør herinde? Jamen, den har jo ligget på tag. Umiddelbart er der ingen skader, udover motorelektronikken. Det er blevet vådt, så jeg er glad.